Hvorfor? Det kommer vi bagefter. Okay. Nå. Er du klar? Er vi klar? Ja, tak. 3, 2, 1, go! Han skal sige det på klip af. Når der kommer en chikane herovre, så er det bare igennem. Her beskytter du højre om guiden længst ude. Ja, lige præcis. Og så kører du bare videre. Og der er en chikane her på stedet. Nej, det går ikke. Shit, der var glat der. Ja, det sagde de også til os, at vi kørte. Hvad, skal vi bare i mål nu? Nej. Eller op til etter? Chikanen, så skal vi tage 4'eren, den skal dreje rundt om. Chikanen. Ej, jeg synes, rundt om den der. Det er lige meget, hvad vej? Lige meget, hvad vej. Så det var den kaj længst ude, det ender.